Hej og velkommen til dette BFA-webinar om trivsel under forandringer. Mit navn er Sabine Brix Mølgaard og jeg er her i dag med min dygtige kollega Stig Ingemann-Sørensen. Vi vil lave et webinar til jer i den næste times tid, og vi holder ingen pause undervejs. Så stay tuned og find gerne telefonen frem, fordi vi har en QR-kode til jer, som I rigtig gerne vil have i scanner. Det kan også være, at I allerede har svaret, da I logget ind på webinaret, og hvis I har det, så tusind tak. Vi sender et link til jer efter webinaret med optagelsen af webinaret og præsentationen. Og på den måde har I jo mulighed for at dele optagelsen med jeres arbejdsmiljøgruppe eller andre, som I synes kunne have gavn af den. Vi kommer også til at sende jer en ultrakort evaluering, og det er rigtig vigtigt for os, hvis I lige vil bruge to minutter af jeres tid på at besvare den. Vi kigger nemlig igennem og justerer vores program løbende efter de input, som I kommer med. Alle de omtalte værktøjer, som vi præsenterer i dag, dem kommer vi selvfølgelig til at linke til, og I får jo præsentationen, men I kan finde dem og mange andre værktøjer på godtarbejdsmiljø.dk. Undervejs skal I vide, at I kan bruge polls funktionen eller I kan bruge QR-koden. Det leder jeg ind på det samme, på den samme side, hvor I kan besvare et spørgsmål, vi har stillet til jer. I kan også undervejs bruge Q&A-funktionen og stille spørgsmål til os. Vi har et par minutter sidst i programmet, hvor vi vil tage spørgsmålene op. Hvis I er på via en computer, så vil I nedenunder skærmbilledet altså selve videoafspilningen, kunne se de her funktioner med Q&A og polls, og hvis I kører endnu længere ned, så vil I faktisk også kunne se præsentationen. I kan dog ikke klikke på links i den præsentation I ser under selve webinaret, men det vil I selvfølgelig kunne, når I får den fremsendt. Hvis I er på via telefonen, så kan Q&A og polls funktionen øh, se sådan her ud som det billede jeg viser jer øh, helt til højre. Derudover så de tre værktøjer, som vi præsenterer til jer, de ligger faktisk i et samlehæfte på vores hjemmeside. Hvis I scanner den her QR-kode, så kommer I direkte ind til samlehæftet. I kan også klikke på hæftet, som indeholder et indlejret link. Her er den QR-kode, jeg omtalte tidligere, og det spørgsmål, som vi rigtig gerne vil have svar på, det er, hvad gør I på din arbejdsplads for at forberede jer på kommende forandringer? Og det er både de helt store og de lidt mindre. Hvis I nu ikke gør noget, så er det også okay, så bare skriv, at vi gør ingenting. Øh, fordi vi, øh, vi vil rigtig gerne have jeres input, så vi øh, kan dele dem med andre. Ja. Yeah. Og øh, Stig, nu er det din tur til at sige lidt om dagens program. Ja. Tak skal du have, Sabine. Og øh, lad os da starte med at kaste et blik på dagens program, det I kan forvente fra vores side her den næste times tid. Vi starter med at kridte banen op med et hurtigt kig ind i noget relevant forskning og lovgivning. Dernæst så har vi to BFA-værktøjer til jer. Det ene, kan man sige, bruger vi til at vende det hele på hovedet og sætte gang i en dialog og nogle andre perspektiver, når I skal i gang med en forandringsproces. Det andet er et værktøj, I kan bruge til at tage temperaturen undervejs i processen. Så er det også sådan, at vi har spurgt øh, jer ja, øh, derude, hvad gør I, når I skal sætte forandringsprocesser i gang på jeres arbejdsplads? Og det skal vi jo lige øh, kigge lidt mere på. Så har vi et værktøj mere øh, til jer, som I kan bruge til at skaffe et fælles overblik over forandringsprocessen, og også reflektere over de erfaringer, I har gjort jer eller gør jer. Endelig øh, til slut har I jo mulighed for at stille spørgsmål til os, Sabine og jeg i forhold til dagens tema og de værktøjer, vi har præsenteret jer for. Men øh, vi vil gå i gang. Ja. ja. Og, og inden jeg går i gang, så vil jeg faktisk lige sige til jer, at øh, sidste gang, da vi sendte webinar, øh, der erfarede vi, at nogen havde lidt problemer med billedkvaliteten. Og hvis man har det, så er det en mulighed at klikke på det lille tandhjul, som sidder nede under afspilningen. Altså under selve afspilningsbilledet, der har jeg et lille tandhjul, og der kan man justere på øh, afspilningskvaliteten. Det kan hjælpe, hvis, øh, hvis, hvis vi er lidt slørede derude, når I sidder og kigger. Ja. Øh, og ellers i forhold til øh, spørgsmålsdelen, så kan I jo allerede stille spørgsmål nu. I behøver ikke øh, vente til sidst. Vi har dem her på en skærm, øh, og så samler vi op, når det er tid til opsamling på spørgsmålet. Yes. Men du vil starte med at kridte banen lidt op for os, Sabine? Ja, det vil jeg. Jeg vil øh, snakke lidt om forandringer, og øh, hvad der sker under forandringer, og hvordan det ser ud med lovgivning og forskning på området. For det første så kan man sige, at forandringer er jo et vilkår for os alle sammen, altså alle os, der går på arbejde. Vi har øh, de fleste af os været igennem nogle sammenlægninger, måske en flytning, måske nedskæringer. Måske har vi fået nye IT-systemer, en ny struktur, en ny organisering, eller vi har erfaret, at det område, vi arbejder med, pludselig får en ny lovgivning. Og sådan forandringer, det ved man, at det kan belaste det psykiske arbejdsmiljø, det kan påvirke trivslen og den enkelte stressniveau. Man kan fx komme til at opleve, at man bliver usikker på sit job og på sine kompetencer. Man kan blive usikker på den funktion, man har på arbejdstempoet, det kan blive påvirket, hvis man flytter, og der kommer ekstra belastninger indover. Man kan være i tvivl, om man faktisk er god nok til sit arbejde, hvis man pludselig skal hen og have en anden funktion end den, man plejer, eller der kommer ny lovgivning på området. Har man så stadig de samme kompetencer, eller har man brug for nye kompetencer? Det kan generere konflikter mellem ansatte, og det kan også være årsag til lavere produktivitet på arbejdspladsen, øget sygefravær, øget personaleomsætning og lavere grad af tillid og engagement blandt de ansatte. Og det ved man forskningsmæssigt, at det er de her ting, der kan ske, når man går igennem forandringer. Og det kan både være forandringer af kæmpe stor skala, men også forandringer i sådan lille skala. Hvis I vil læse mere om det, så har vi indsat to links her til jer, til det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø, hvor I kan Øh, klikker ind og læser lidt yderligere om det. Det er jo sådan, at øh, når vi tænker arbejdsmiljø, så har vi arbejdsmiljølovgivningen, som regulerer øh, det her område. Og hvis man kigger ind i bekendtgørelsen om det systematiske arbejdsmiljøarbejde, så kan man også se under paragraf 2 stykke 3, at arbejdsgiveren skal sørge for at gennemføre en arbejdspladsvurdering, når der sker ændringer i arbejdet, arbejdsmetoderne eller arbejdsprocesserne som kan have betydning for øh, ansattes arbejdsmiljø. Det vil, hvis man kigger sådan lidt omvendt på det, sige, at når vi går igennem forandringer, som kan påvirke arbejdsmiljøet, jamen så skal vi forholde os til det som arbejdsplads. Vi skal se på det øh, med lidt øh, hvad kan man sige, kritiske briller i forhold til, at vi skal risikovurdere på den her forandring på vores arbejdsplads. Og det skal vi netop for, at vi får det bedste ud af forandringen, og vi som Uh, enkel individer og som arbejdsplads bliver belastet mindst muligt. Og det har man også forsket i, hvordan man så kan gøre det. Uh, generelt så kan man sige, at arbejdspladser som har høj social kapital, uh, det er arbejdspladser som oplever færrest negative effekter af forandringer. Man kan også sige, at nogle elementer, som man ved er afgørende for, hvordan man kommer ud på den anden side af en forandring, det er blandt andet kommunikation, god kommunikation om forandringen, og det er både før, under og efter en forandring. Det er indflydelse, altså medarbejdernes indflydelse på forandringen, og igen der taler vi både før, under og efter forandringen. Og så er det medarbejder støtte undervejs i sådan en forandring. Som jeg fortalte jer før, så kan det give anledning til rigtig mange tanker hos den enkelte og hos et team, når man ved, at man skal igennem en forandring. Og det kan betyde, at man har brug for at øh, modtage lidt mere øh, omsorg, hjælp og støtte fra sine kollegaer og fra sine ledere, end man plejer. Og man har fundet ud af, øh, at det har faktisk en rigtig god effekt på, hvordan man håndterer, sådan en forandringsproces, hvis man bliver holdt i hånden undervejs. Og noget, der også hjælper, som man også har set rigtig gode resultater med, det er at være på forkant. Det vil sige, tænk nogle tanker, inden man går i gang med en forandring. Hvis vi kigger tilbage i loven, så handler det altså om det her med at risikovurdere, inden man sætter forandringen i gang, altså gennemgå, hvad vil den her forandring betyde for os på arbejdspladsen, for enkelte teams, for større afdelinger, for vores fysiske arbejdsmiljø. Det er jo ikke kun det psykiske arbejdsmiljø, som er under påvirkning, men det kan også være, at man fysisk skal flytte fra et sted til et andet, og dårligere fysiske rammer kan også påvirke trivslen. Så på den måde så hænger det hele lidt sammen. Når man så skal i gang med en forandring, så ved man også, at planlægger man i god tid, så man kan se frem og være lidt på forkant, så har det også en rigtig, rigtig god effekt. Samtidig med det, så er det vigtigt at evaluere, og det er ikke bare til slut i forandringen, men også undervejs. Altså løbende have nogle små pitstop, hvor man forholder sig til, hvordan har vi det nu, hvordan er det gået indtil videre, hvordan gik det i det sidste skridt, er der noget, vi skal have justeret på? Er der nogle personer eller nogle særlige afdelinger, som har brug for lidt ekstra opmærksomhed? Eller er der, har vi gjort noget rigtig godt, som vi skal huske at holde fast i videre i forandringen? Så på den måde, så ved man faktisk, at der er noget, man kan gøre for at sikre sig. Eller sikre sig kan man nok aldrig, men man kan i hvert fald arbejde på at gå i den bedst mulige retning, når man skal igennem en forandring. Og indsatsen omkring forandringer, den afhænger selvfølgelig også af, hvor stor forandringen er. Det må man jo selv vurdere, hvor meget der er brug for at arbejde med forandringen, men generelt så kan man sige, at store omfattende forandringer, som har påvirket mange mennesker, jamen de har også brug for, at man tager lidt bredere fat, både teammæssigt og personmæssigt, og mere organisatorisk. Så på den måde så skal man hele vejen rundt omkring, når man arbejder med at forberede sig og forebygge belastning af forandringer. Der er fire anbefalinger her: jævnfører IKLO-modellen, og IKLO det står jo for individ, gruppe, organisation og ledelse. Hvis man kigger ind på individniveau, så kan man sige, at noget af det, der er rigtig vigtigt, det er, at den enkelte får klarhed over de her elementer, som kan give usikkerhed. Og det kan være, hvad betyder den her omstrukturering, eller den her flytning, eller den her sammenlægning med nye kollegaer. Hvad betyder det for mig? Og hvad betyder det for mig i forhold til det samarbejde, jeg har på nuværende tidspunkt skal jeg til at samarbejde med nye kollegaer eller nye eksterne samarbejdspartnere, og har jeg kompetencerne til at håndtere det? Det er vigtigt for individet at vide under en forandring, så man ikke bliver usikker og øh, ja, føler sig ekstra belastet af forandringen. Hvis man kigger på gruppen, gruppeniveau, så er vi nede på afdelingsniveau eller teamniveau. Så kan man sige, at det her med at holde løbende øh, møder, hvor man orienterer om status i forandringen, øh, det er rigtig vigtigt. Altså, hvor er vi henne i forandringen nu? Hvad er næste skridt? Hvad har vi været igennem? Hvad forestiller vi os skal ske på sigt? Og hvordan har øh, vi som gruppe det lige nu i forandringen? Er der noget særligt vi har brug for? Er der nogle særlige, der er udsatte, som vi kan øh, give lidt ekstra opmærksomhed? Når man taler om det på teamniveau, så er det vigtigt at skabe rum til, at man også kan lufte sine bekymringer og sin tvivl. Så man på en eller anden måde skal skabe et rum og nogle rammer for, at man kan tilkendegive, hvis man er bekymret, uden at det nødvendigvis skal dominere det hele, fordi det er selvfølgelig også vigtigt at fokusere på det, som lykkes under forandring og de gode mål, der ligger forude. Ledelsesmæssigt og organisatorisk bør man selvfølgelig øh, kigge ind i, hvordan man kommunikerer, og man bør lave en kommunikationsplan for forandringen, så man løbende sikrer sig, at alle bliver orienteret om det, de har brug for at vide. Ja, og øh, det var lidt info fra mig omkring øh, lovgivning og omkring forskning. Hvis I vil læse mere, så har jeg indsat nogle links der, som I kan klikke på, når I får præsentationen tilsendt. Og Stig, så skal vi over til dig, fordi du vil nemlig præsentere os for dagens første værktøj. Værsgo. Det vil jeg nemlig, og tak skal du have, Sabine. Det første værktøj, vi har taget med til jer, hedder omvendt brainstorming. Og der er en underoverskrift, der hedder Kom godt i gang med humør og energi. Og det er netop fordi, som vi lige hørte Sabine nævne, at i hvert fald større forandringer, både organisatoriske og faglige, vil være forbundet meget ofte med både usikkerhed, utryghed og måske også noget modstand af forskellige slags. I hvert fald et stort behov for dialog i medarbejdergruppen, og det man kan sige i forhold til omvendt brainstorming, det er, at det, det sætter gang i en dialog med sådan nogle lidt andre perspektiver, og typisk med en, en, en anderledes energi, end der ellers kan være i sådan en situation. Værktøjet, som det er beskrevet på BFA's hjemmeside, kan I se, at det er meget detaljeret i forhold til den proces og fremgangsmåde, I kan benytte jer af, hvis vi bruge værktøjet. Men det vi hæfter os ved i i første omgang, det er ligesom, at der er to faser. Der er en kritikfase i første omgang, og så er der en forebyggelsesfase. Når I arbejder med værktøjet, så ser det mere noget i retning af sådan her ud. Altså der er øh, tegnet en planche, øh, ligesom med, med to felter, et for oven og et for neden. Og øh, det første I gør, det er, inden I går i gang med de her to faser, det er ligesom at blive klar på, hvad er det for et forandringsønske, hvad er det, vi gerne vil opnå øh, med den her indsats. Og taler vi om øh, forandringer, så vil det jo typisk være noget i retning af, hvordan bibeholder vi øh, trivselen hvordan holder vi fast i det gode arbejdsmiljø under øh, den her forandring. Så det skriver I op for oven. Øh, så er det, at vi går i gang med den her omvendte brainstorm, øh, den første fase, hvor, øh, hvor vi vender det hele på hovedet. Øh, og når den hedder omvendt brainstorm, så er det fordi, at deltagerne øh, som det første får, øh, bliver guidet til at brainstorme omkring, jamen, hvad søren kan vi gøre, så, vi, så, så det mål, vi har sat os, ikke løs. Altså, hvad kan vi gøre for at vi kan være helt sikre på, at vi i hvert fald ikke bibeholder øh, trivselen under den her forandring? Så der, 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 skal, der bliver man lige udfordret lidt til at skulle øh, tænke på en anden måde og, og, og skrive nogle, nogle hvad kan man sige rigtig dårlige idéer ned øh, på nogle øh, postits. Så er det sådan, at man sætter sine postits øh, op og så øh, fortæller man hinanden om øh, de her dårlige ideer, altså de her ideer, man, man er kommet på, øh, for at øh, hvis man skal være sikker på, at, at målet i hvert fald ikke lykkes. Øh, og så vil gruppen sammen øh, udvælge de to tre bedste øh, øh, de to tre bedste forslag, kan man sige. Øh, og så flytter I dem øh, ned øh, på linjen. Fordi øh, nu skal I nemlig til at tale om. Hvad kan vi så gøre for, at de her scenarier ikke øh, bliver sådan? Altså, hvad kan vi gøre for, at, at de her dårlige forslag ikke øh, udvinder sig i, i, i virkeligheden? For det kan de jo godt gøre nogle gange i forbindelse med en, en forandringsproces. Så I vælger øh, de to-tre. Øh, Dårligste kan man sige, øh, forslag ud, og så prøver I at, at komme med nogle løsningsforslag, nogle ting, I skal sætte i gang, for at det i hvert fald ikke vil ende sådan med jeres forandringsproces. Og så er det jo vigtigt, at I øh, her også. Øh, Gør nogle tanker om, hvilke konkrete handlinger skal vi sætte i gang, for at vi netop øh, undgår, at, at de her øh, negative scenarier øh, bliver en realitet, og at vi øh, formår at holde fast i den her gode øh, trivsel under forandringen. Nu er det sådan, at øh, vi skal på besøg på en arbejdsplads. Vi skal på besøg på en arbejdsplads, hvor øh, de har rigtig gode erfaringer med, at bruge øh, værktøjet omvendt brainstorm øh, i forhold til at skabe øh, grin, energi osv. i nogle af de arbejdsmiljøprocesser, øh, de sætter i gang. Og det vi kunne høre, det er, at de bruger det ikke kun til øh, processer omkring forandringer, men mere bredt omkring forskellige arbejdstiltag, som øh, de sætter i gang. Vi skal møde en leder fra et kommunalt tilbud, så øh, Lad os prøve at høre, hvad hun kan fortælle. Rører rødderne har vi prøvet at arbejde med værktøjet øh, omvendt Brainstorm, øh, og, øh, og det har givet os nogle rigtig gode grin. Øh, det har lettet øh, trykket i forhold til at arbejde med arbejdsmiljø. Det har, gjort det lidt mere, øh, eller det har flyttet det fra det personlige til det øh, håndterbare. Øh, og jeg har et par eksempler på, hvad vi har talt om. Vi har blandt andet aftalt, at vi arbejder systematisk med skyld og skam. Så har vi aftalt, at vi altid gerne vil overskride hinandens grænser. Og, ja, og det bringer altså ret stor grin frem, når, når man får lov at tale om noget, der er så forfærdeligt som det her men på et plan, hvor at, at, at vi kan holde det ud alle sammen. For der er ikke nogen, der har været udsat for det her. Det er ikke en personlig fortælling. Men det er det, vi, vi slet ikke vil have. Så vi har, også, vi har jo lavet det som omvendt, så nu har vi så vendt den om og vi gerne tale om, hvad gør vi så, for at det her aldrig sker. Og vi er nået frem til, at vi anerkender forskellighed, og så ser vi det som en styrke. Og den anden, ingen skal forpligtes ud over evne eller faglig viden. Jamen vi har arbejdet forebyggende med metoden øh, omvendt brainstorm. Øh, og det den har hjulpet os til, det er at tale om meget svære emner i forhold til arbejdsmiljøet, øh, uden at det har været på baggrund af personlige fortællinger. Øh, og så har alle ligesom kunne være med. Øh, og det har jo også, fordi det har været forebyggende, øh, ikke været noget, der er sket i virkeligheden hos os, men, men øh, worst case scenario. Altså der sker jo det, at engagementet er større, der er ikke nogen, der er bange for at sige noget, øh, fordi at øh, vi kommer ikke til at træde nogen over tæerne. Øh, det, Den bygger på humor. Andet. Man får lov at være lidt fjollet og, og sætte øh, tankerne og, og frygten fri, og så bliver den taget hjem igen. Så, så vi får også vendt den om og gjort den brugbar. Og bliver helt konkret på, hvad for nogle handlinger skal vi så iværksætte, for at det her aldrig kommer til at ske, og vi aldrig står i den situation. Jeg tænker, at det gode ved det, det var, at alle medarbejdere bidrog netop fordi, at der ikke var nogen, der havde følelser i klemme her, og alle kunne kunne få lov at komme med et bidrag uden at at nogen havde patent på en historie eller en oplevelse. Så der var et stort engagement. Jamen, jeg synes, det fungerede godt, at det blev et øh, følelsesfrit rum. Det var i hvert fald fri for, for personlige fortællinger. Det blev et fælles rum, øh, hvor alle øh, kunne byde ind med alt, øh, fordi det netop var tænkte situationer. Jeg tænker, at faldgruppen i, i omvendt brainstorm er ligesom mange andre øh, metoder. Det er, at vi skal sikre os at blive helt konkrete på handling, øh, så, så vi skal ikke bare tænke i, i metahandlinger, at vi ønsker aldrig. Det sker igen, men, men vi skal netop øh, holde fast i, hvad er det for en handling, jeg så selv kan bidrage med i morgen. Så, øh, så konkrete handlinger er vigtige. Metoden er jo testet, den er afprøvet, den bygger på forskning og, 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 og sætte det bare i søen. Altså prøv det. Det er faktisk ikke farligt. Vi behøver ikke selv at opfinde noget som helst. Det ligger derude, materialet, klar til brug. Så vær modig og få sat arbejdsmiljøet arbejdet i gang. Ja, sådan kan det tage sig ud, når man gør brug af værktøjet i praksis. En proces eller flere processer med både humør, energi og medarbejderinvolvering. Og det her med medarbejderinvolvering er jo super vigtigt i forbindelse med at skabe en god forandringsproces. Der er to ting, jeg lige får lyst til at, at trække op en ekstra gang på baggrund af filmen her. Og det ene det er jo det her med, at Vær meget opmærksom på, at de dialoger, I har, munder ud i noget konkret. Det kan være små skridt, det kan være store skridt, men det har stor betydning for, for processen, at der kommer noget konkret ud af det. Og der kan man også gøre brug af øh, nogle af de her øh, handleplansværktøjer, I også kan finde på BFA's hjemmeside. Det andet, øh, jeg lige får lyst til at sige, det er jo, øh, som det også blev sagt så fint, øh, vær modig. Sæt i gang i dialogen. Øh, Vær ikke, øh, ikke for bange for at, at sætte ord på, på nogle af alle de her følelser, der er spil, bekymringer og, og forhåbninger i forbindelse med en forandringsproces. Det vil godt givet ud at sætte gang i en øh, dialog. Så det var øh, det her med omvendt brainstorming. Nu skal vi til det næste værktøj. Et værktøj, som I kan bruge til at tage øh, temperaturen undervejs i jeres øh, forandringsproces. Og det får du lov til at introducere, Sabine. Tak skal du have stig. Og øh, jeg vil nemlig introducere jer for dagens næste værktøj, tag temperaturen på trivselen under forandringer. Og øh, der er link til værktøjet her i højre side. Og værktøjet ser nogenlunde sådan her ud, hvis I kigger på det på vores hjemmeside. De hurtigt har måske øh, opdaget, at det grafiske udtryk på vores værktøjer minder ret meget om hinanden. Og det er nemlig fuldstændig meningen, at de skal det. Vi har nemlig lavet den her nye værktøjserie, som vi kalder de nemme værktøjer, hvor vi har øh, forenklet en række af vores værktøjer, så de er bygget op efter fuldstændig det samme koncept. Og derfor minder de grafisk lidt om hinanden, selvom de indholdsmæssigt selvfølgelig er forskellige. Den her metode, den kan også hjælpe jer til dialog. Netop den her dialog, som vi snakkede om i starten, var særlig vigtigt. Den kan også hjælpe jer på den måde, at I kommer ud af stolen og ud på gulvet simpelthen. Det der med at sidde rundt om et bord, det kan nogle gange blive sådan lidt stramt og formelt, men den her metode inviterer jeg ud på gulvet, så det bliver en lille smule mere uformelt og løst. Metoden er relativt simpel at sætte i gang, og den kan fx sættes i gang af arbejdsmiljøgruppen eller en leder på et afdelingsmøde. Fx. Den kan hjælpe den enkelte til at tage stilling og forholde sig til forskellige elementer under forandringen. Og det kan være rigtig vigtigt at forholde sig til de her ting, og få det sagt højt, og få det drøftet med nogle kollegaer. Samtidig gør metoden jo også det, at når man drøfter de her ting med en kollega, så giver den mulighed for, at man får indblik i hinandens oplevelser og perspektiver og tanker omkring øh, forandringen. Hvis vi skal øh, kigge lidt mere på metoden, så ser den øh, det grafiske udtryk faktisk sådan her ud. Øh, I kan se, at det ligner en hestesko, og øh, så er der en skalering fra 1 til 10. Hvis man var med i sidste webinar, så vil man også øh, opdage, at den her metode minder lidt om en, vi også præsenterede på sidste webinar. Og det er simpelthen fordi, at øh, metoder, hvor man kommer ud på gulvet og får snakket på den her måde, de bare viser sig at være meget mere effektive. Det man gør, hvis man skal arbejde med den her metode, det er, at øh, man laver sådan en stor hestesko på gulvet. Man kan fx bruge sådan en øh, tynd tørresnor eller et ræb. Hvis man ikke har det, så kan man også bruge malertape og så simpelthen lave sådan en stor hestesko på gulvet. Så kan man lægge nogle printede ark med tal ved siden af, eller man kan bare sige til deltagerne, herover i det her hjørne har vi 1'eren, og herover har vi 10'eren, og i midten har vi så selvfølgelig 5'eren så stiller man som togholder nogle spørgsmål. Og i værktøjet, der er der allerede formuleret nogle spørgsmål, øh, som man fint kan bruge, men hvis man øh, gerne vil lave sin egen, så er det selvfølgelig også øh, en mulighed. Det man øh, med fordel kan gøre, det er både at spørge ind øh, til individet, ind på afdelingsniveau og mere ind sådan, på det organisatoriske plan. Og det vi jeg også kunne se nu her, når jeg efterhånden, som jeg præsenterer mine spørgsmål, at de er mindet i den retning. Først så kommer der et par spørgsmål rettet mod den enkelte, og det er så for eksempel på en skala fra 1 til 10. I hvilken grad føler du dig klar til den forestående forandring? Det spørger man så om ude i rummet, og så placerer folk sig på hesteskoen afhængig af, hvor klar de føler sig. Det kunne også være et spørgsmål, som på en skala fra 1 til 10, i hvilken grad øh, ser I som gruppe, at forandringen spiller sammen med jeres daglige arbejde? Det er også et super relevant spørgsmål, øh, i det nogen måske vil blive øh, særdeles påvirket i, i løbet af en arbejdsdag, hvis en forandring pågår på arbejdspladsen, og andre vil måske ikke mærke det så meget. Øh, man kan også spørge ud. Øh, rettet mod organisationen, altså så man stiller et spørgsmål, som den enkelte skal tage stilling til, som for eksempel lyder sådan her på en skala fra 1 til 10. I hvilken grad når I som organisation de mål, I har sat jer? Øhm, alle de her spørgsmål skal den jo enkelte jo så forholde sig til. Det vil sige, at man placerer sig på linjen, som jeg sagde før, afhængig af, øh, hvordan ens holdning er. Så har man så et lokale, hvor folk har stillet sig rundt øh, langs linjen. Så beder man deltagerne om at snakke sammen to og to. Man, man vil typisk sige, at man finder den, der står tættest på dig, og snak nu sammen om, hvorfor står I netop her, hvor I står. For eksempel, hvis man har placeret sig på, øh, på en 4 og en treer som makkerpar, så snakker man med hinanden om, jamen, hvorfor står du lige præcis her på den her 4 og ikke to tal højere op på en 6 Det er det første spørgsmål, man beder deltagerne snakke med hinanden om. Så spørger man dem om, hvad skulle der til for, at du rykkede to tal højere op? Jeg tror, jeg fik det vist sagt omvendt før. Men i første spørgsmål skal man selvfølgelig forholde sig til, hvorfor man står på 4'eren og ikke på en 2'er. Og i andet spørgsmål skal man forholde sig til, Hvorfor står man, øh, eller hvad skulle der til for, at man kunne rykke to tal højere op på skalaen? Så man på den måde øh, både forholder sig til, hvorfor man ikke er lavere, end man egentlig er, men også, hvad skulle der til for, at man kunne rykke højere op på den anden side? Derefter, når man har haft de her refleksioner, så spørger togholderen åbent du i rummet, øh, hvorfor folk står, som de står? Og er det en meget... Øh, hvad kan man sige, en meget sårbar situation for nogen, så er det rigtig godt det her med at have makkerpar, fordi så kan man vælge at sige, jamen vi snakkede om at sådan og sådan, i stedet for at sige, jeg har det sådan og sådan. Man kan også spørge, hvad deltagerne synes om den samlede fordeling. Det kan være, at der er rigtig mange, der står oppe i den høje ende af skalaen. Så kan man spørge, jamen, hvad tror I det skyldes? Og hvordan kan det være, at I tror, at der er så mange oppe i den her ende? Øhm, eller det kan være, der er mange i den lave ende af skalaen, og så kan man spørge ud, hvad gruppen egentlig tænker om det. Øh, derefter så forsøger man at fokusere på styrkerne, det vil sige, at man samler op på et stykke papir. Det vil typisk være en stor flipover eller en tavle, øh, og der forsøger man så at nedfælde alle styrkerne. Øh, og det er altså for spørgsmålet, hvad gør, at du står her og ikke længere nede? Derefter, så fokuserer man på forbedringspotentialerne, som man også havde i den indledende dialog, og det er altså fra spørgsmålet, hvad skulle der til for, at du kunne rykke længere op. Det er rigtig vigtigt at få de her øh, to elementer talt frem, for det er nemlig dem, man skal bruge i det videre arbejde. Når man så har øh, tavlen fuld af styrker og forbedringspotentialer, så øh, skal man forsøge at prioritere i det her input der er kommet, og selvfølgelig særligt forbedringspotentialerne, fordi det er der, man har mulighed for at påvirke noget med konkrete handlinger. Man kan enten gøre det på stedet, hvis man har tid til det, og hvis man synes, det giver god mening med gruppen, så kan man bede gruppen hjælp prioritere, eller man kan tage alle de her input med tilbage øh, til en arbejdsmiljøgruppe, en trivegruppe eller en arbejdsgruppe, man har nedsat til formålet. Det vigtigste er simpelthen, at man får lavet en handleplan. Det var det, Stig også var inde på før, at lave en plan for, hvordan I kommer videre med handlingerne. Fordi sådan øvelser som den her er jo super gode, men den mister helt klart sin tyngde, hvis man ikke som arbejdsplads får handlet på de ting, der kommer frem bagefter. Yes, og så er vi ved at være nået dertil, hvor vi rigtig gerne vil høre jeres input. Mange af jer derude har været inde og besvare vores spørgsmål. I har været inde og svare på, hvordan I forbereder jer på kommende forandringer. Øh, Jeg der ikke har, I kan stadig nå det, enten nedenunder skærmbilledet, som I sidder og kigger på nu, eller via den her QR-kode. Lige om et øjeblik, så får vi øh, jeres besvarelser heroppe på tavlen bagved os. Og så vil vi forsøge at læse lidt højt af nogle af dem, og dele nogle gode idéer, og måske koble nogle, kommentar på undervejs i forhold til øh, det, vi også har sagt tidligere. Yes. Ja, vi er jo super spændt på lige at, at høre lidt omkring jeres øh, gode erfaringer og tips i forhold til, hvordan I forbereder øh, forandringer eller måske også gennemfører forandringer. Men lad os se, om øh, der kommer noget op. Det er jo altid spændende, når man laver sådan Det en, kan være, der er lidt tekniske... Der kommer den! Yes! Øhm, Stig, vil du starte? Ja. Øh, der er øh, flere forskellige typer af svar. Der er nogen, der nævner, at de nedsætter en arbejdsgruppe, når der er tale om større forandringer, øh, flytninger, samlinger, og lignende. Og, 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 og der har vi jo snakket om, at det er jo en rigtig god idé, især i forbindelse med større øh, forandringsprocesser, at man laver en klar struktur. Hvem er det, der skal kører med de her øh, forandringer, hvem er det, der er, koordinerer de her forandringer, hvem er det, der sørger for, at, at øh, vi når de mål, vi har sat os, øh, at vi får evalueret undervejs, at vi får inddraget vores medarbejdere osv. Ja. Så. Og så faktisk er det jo ikke kun en rigtig god idé, hvis det er en større forandring, der har indvirkning på arbejdet, så er det jo faktisk et krav i loven, at man forholder sig ja, til det. Præcis. Ja, præcis. Men øh, jeg synes faktisk, at arbejdsgruppe kan jeg rigtig godt lide, fordi at øh, det skaber mulighed både for, at ledere og medarbejdere har et rum til at tale om det her i, øh, og sammen kigger på, hvordan øh, kan vi kan håndtere den her forandring mest ja. skånsomt som muligt. Ja. Og der kommer jo rigtig mange øh, bud ind, øh, så sådan et hurtigt blik øh, kunne være det her med, at øh, lave, der bliver lavet nogle ugebreve. Der bliver lagt planer og retningslinjer. Der bliver lavet nogle afdelingsmøder og tavlemøder. Og det, man i hvert fald kan sige om det, det er jo, at vi starter med at sige, at noget af det vigtigste i de her processer, det er jo noget omkring kommunikation. Og det er noget omkring involvering af medarbejderne. Så det der med at kommunikere ud øh, i eksempelvis ugebrev eller lignende, eller øh, kommunikere på. Øh, øh, Forskellige former for, for personalemøder, eller hvad man nu har, øh, er jo en super øh, god idé. Også, øh, som vi har talt om før, også når der ikke er noget nyt, altså, så, så er det også vigtigt at få kommunikeret øh, tilbage til medarbejderne. Ja, og, og umiddelbart når du står og siger det, så kan det jo virke lidt øh, skørt, hvis man kan sige det sådan. Men det er jo rigtig vigtigt, når man sidder på den anden side og ikke er involveret i planlægningen. Mm så kan det være rigtig vigtigt at vide, at grunden til, at vi ikke hører noget, det er rent faktisk, fordi der ikke er sket noget i den her periode. Mm. Øh, og så kan man slappe lidt af som medarbejder, man ved, at man bliver øh, hvad kan man sige, holdt assure med, hvad der foregår, øh, så der ikke foregår noget, man ikke har styr på, eller noget lige pludselig kommer bag på en. Ja. Noget af det, jeg lagde mærke til, det var, at, øh, at der var nogen, der skrev øh, længere op, at de havde en øh, sådan en plan, en øh, udviklingsplan hvor man simpelthen øh, kunne se, hvor er vi henne af nu i forandringen. Øh, hvad har vi bagved os, og hvad ligger foran os? Øh, og det minder jo lidt om den metode, som vi også kommer ind på lidt senere, kan man sige. Yes. Øh, ja, så er der det her med at sende nyhedsbreve ud. Øh, den var du også lidt kort inde på. Og det her med at kommunikere, det er jo super fint. Øh, og der kan det være en rigtig god idé at lave en kommunikationsplan, mm når man går i gang med det. Øhm, fordi der er jo masser af måder at kommunikere på. Øh, nyhedsbreve, mails, øh, mundtlige orienteringer osv. Og der skal man som arbejdsplads tænke over, hvornår er hvilken kommunikationsform et godt øh, middel, hvis man kan sige det sådan. Nogle informationer egner sig måske til at øh, blive sendt ud i et nyhedsbrev, nogle egner sig måske mere til en mundtlig overlevering eller en skriftlig overlevering i, øh, via en mail. Det kan også være, at der hænger en lang tidslinje ude på gangen, for eksempel, øh, som man kan orientere løbende om, hvad der foregår i en forandring. Ja, ja. og skal vi lige tage en mere? Ja, man kan jo. Øh... Altså, at, at det der med, at der, der nu der siger, at forsøger at sikre, at alle skal kunne se sig selv i de nye rammer. Og det er jo super vigtigt, fordi som vi startede med at sige, som du startede med at sige, så vil større forandringer ofte medføre en form for utryghed, og det handler meget ofte blandt andet om, hvordan kan jeg se mig selv i de her nye rammer? Hvad er der af krav til mig? Hvem skal jeg arbejde sammen med? Har jeg de her nødvendige kompetencer? Eller også kan det være, at man har en eller anden form for nogle spørgsmål eller en sund skepsis, som man meget gerne vil i dialog. Med ledere og, og, og kolleger omkring, og, og man har måske svært ved at spille med på den her forandring fra 11 år, før man har fået lov til at øh, give udtryk for den her øh, sunde og ofte kvalificerede skepsis. Så det her med, at, at medarbejderne ikke bare måske kan se sig selv, men måske også være med til at kvalificere øh, forandringsprocessen, er, er i hvert fald et vigtigt opmærksomhedspunkt. Ja. Ja. Og så er der jo faktisk en del, der også har skrevet, at de øh, ikke gør noget. Altså de er at de ingenting gør i forhold til forandringer. Og øh, hvis man nu sidder derude som øh, enkeltperson, leder, arbejdsmiljørepræsentant, TR, og er en del af en arbejdsmiljøgruppe, hvor man ikke har øh, kultur for at gøre noget i forbindelse med forandringer, så er det da klart at anbefale, at man får snakket med hinanden om, jamen har vi brug for at gøre noget her? Har vi brug for at lave nogle aftaler med hinanden om, hvordan vi håndterer forandringer? Og faktisk, altså nu snakker vi jo øh, ind i større forandringer, hvor det giver sig selv, at der sker en masse ting, men øh, små forandringer kan jo faktisk også påvirke nogle medarbejdergrupper eller nogle enkelte medarbejdere i rigtig stor udstrækning. Det kan være en fysisk flytning, som kan have stor betydning for den enkelte, fordi man måske så har dobbelt så lang transporttid til arbejde. Øhm, det kan også være, at øh, den enkelte lige pludselig skal dele sine arbejdsopgaver med en, en anden, som vedkommende ikke er vant til, øh, hvor det for hele arbejdspladsen virker som en lille ting, men det for den enkelte faktisk er en stor ting. Så på den måde er det vigtigt som arbejdsmiljøgruppe at prøve at gøre sig nogle tanker om, hvordan man håndterer forandringer, øh, både i stor og lille skala. Mm. Ja. Yeah. Også fordi, og lidt i forlængelse af det, du siger, at vi jo også ved fra forskningen, at medarbejderne ikke reagerer ens. Ja. Altså, hvis alle medarbejdere reagerede ens på samme tidspunkt, var det også lettere at håndtere. Ja. Lige præcis. Ja. Stig, du har jo et værktøj mere, som du rigtig gerne vil præsentere for os. Og inden vi går i gang med det, så vil jeg lige sige tusind tak til jer derude for jeres gode idéer og input. Det er sådan, at de gode idéer og input, I er kommet med, dem får vi også sendt til jer, så kan I måske stjæle lidt fra hinanden. Sti, så er det din tur til at fortælle os om øh, tidslinjen. Jeps. Og nu har du allerede røbet, hvad det næste værktøj bliver. Ja. Æh, nemlig øh, det her med at arbejde med en tidslinje. Og øh, mange af jer øh, kender øh, det her med, med, med tidslinjer som noget, man kan øh, et, et, et super godt værktøj, man kan bruge til at få et fælles overblik over en proces undervejs. Æh, Tidslinjer bliver brugt på mange forskellige måder, og øh, den vinkel, der er på det her værktøj, vi vil introducere for her, det er, at man øh, i fællesskab tager en dialog omkring øh, nogle erfaringer, man har for en tidligere forandring, eller en forandring, man har i gang i øh, i, i øjeblikket. Øhm. Igen her kan I se, at der i værktøjerne er nogle meget detaljerede køreplaner for, hvordan I kan gøre brug af værktøjet og i hvilken rækkefølge. Det, der er vigtigt her, det er jo, at tidslinjen netop kan på grund af sin, på grund af det, det er noget det er noget virtuelt, det er noget, det er noget, det er noget, noget, noget vi, kan, vi kan stå og se på, det er noget, der kan hænges op på væggen, som Sabine nævnte. Øh, og, og, derfor så kan, er det, er, det, er det meget velegnet til at skaffe et fælles overblik. den måde, som vi øh, vi arbejder med tidslænd på her, det er også i forsøg på at styrke en medarbejder, deltagelse og evaluering, som vi netop har snakket om, er super vigtigt i forhold til at skabe en god forandringsproces. Det var det her, jeg nævnte før med det visuelle, altså at, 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 at vi har et fælles blik, og derfor kan få et bedre overblik, og at den her konkrete øvelse også gennemføres stående, hvor vi rejser os op og får noget energi i lokalet. Øhm, og I kan bruge det i, i, i jeres øh, arbejdsmiljøgruppe, I kan bruge det i team øh, og, og, og i flere forskellige øh, sammenhænge. Det, der bare er vigtigt, øh, det er, når vi præsenterer de her værktøjer for jer, så øh, fungerer de bedst, når det er en bestemt øh, forandringsproces, I arbejder ud fra. Altså, hvor de første øh, informationer, vi fik øh, omkring sådan det mere overordnede, det kan man sige, det er noget generelt omkring forandringsprocesser øh, i forbindelse med, med, med et arbejdsmiljøperspektiv. Men når I skal arbejde med de her øh, konkrete værktøjer, vi har præsenteret for i dag, så øh, fungerer det bedst, når I lige starter med at sige, hvad er det for en forandring, som øh, vi arbejder med. Og så er det jo også sådan, at tidslinjene... Øh, kan bruges i mange forskellige eller alle elementer af en forandringsproces. Det kan bruges indledningsvis, det kan bruges under en en og det kan bruges efter en forandringsproces, for I skal samle op på jeres erfaringer. Og det er mest det sidste, den her, det her værktøj vi præsenterer for nu, tager afsæt i. Helt konkret foregår det sådan at i i jeres team Arbejdsmiljøgruppe, eller hvad det nu er, simpelthen øh, bliver enige om, hvad det er for en, en øh, forandringsproces, I snakker om. Nogle gange giver det sig selv, andre gange så er man nødt til lige at være sikker på, at det er det samme, man taler om. Øh, og der laver I så en tidslinje med startdato og slutdato øh, omkring den her forandringsproces, og så øh, bliver I bedt om, øh, som deltagere, at prøve at skrive nogle ting ned i forhold til jeres oplevelser og erfaringer omkring den her proces. Det får I så lidt tid til. Og så vil det være sådan, at I placerer de positive oplevelser ved forandringsprocessen, det der fungerede godt hos så os, osv., ovenover den her linje, og de her elementer, som måske ikke fungerede så godt, placerer I så under linjen. Og derefter så bliver I bedt om, i kan lige se, hvordan det typisk vil komme til at se ud. Det vil ligne noget af det her. Der har I et billede af, at der er blevet konkretiseret en proces, der er sat et tidsforløb, og så er der det ene sted skrevet, det andet sted på post -its. de positive elementer, de steder, hvor det fungerede rigtig godt, de gode erfaringer for oven, og de ting, der fungerede mindre godt for neden. Og på baggrund af det, der tager man så en dialog om, hvad, hvilket billede giver det? Hvad er det, der ligger i de her forskellige og oplevelser? Og hvor fører det os hen i forhold til eventuelt noget, vi skal være opmærksom på, når vi skal i gang med den her forandringsproces? Eller hvis vi er i gang med forandringsprocessen, er der et eller andet, vi på baggrund af den her dialog skal justere lidt undervejs i forhold til at nå et mål i forhold til det mål, vi har sat os for processen? Det, I skal være opmærksom på igen, det er jo det her med, at når I reflekterer over, hvad I har lært, så er det også vigtigt det her med at, at, at netop igen får samlet op at sikre sig at der, at der at det fører til nogle konkrete handlinger undervejs og det, det er jo altid det der er eller meget ofte det der er udfordringen i forbindelse med at gøre brug af de her dialogværktøjer det får vi også uh, tit uh, tilbagemelding om og det er jo fuldstændig rigtigt så vær opmærksom på det når I planlægger at gøre brug af den her af det her værktøj som nævnt så uh, er det jo sådan at Tidslinjen som sådan jo kan, kan, kan mere og andet end det. I kan bruge tidslinjen som til at skabe fælles billede, når I står for en proces, altså i ind i indledning af en forandringsproces, hvor I skal stå og i gang og, og skabe jer et billede af, I skal det form for designe, hvordan vi vil lave en god proces her, der opfylder de mål, det skal, og samtidig øh, øh, har fokus på, at vi bibeholder vores drivsel. Det kan også bruges midt i i processen, eller flere gange midt i processen, hvor vi lige kigger, hvor er vi nu i forhold til det forventede, hvad er det for udfordringer, vi ser, hvad er det, vi oplever, hvad er der for eventuelle barriere osv., og hvad giver det anledning til, at vi justerer. Og så kan man bruge det, som vi har nævnt det her i forbindelse med det her konkrete BFA-værktøj, at man kigger tilbage eller kigger ind i en proces, man er gang i, eller kigger tilbage og siger, hvilke erfaringer giver det os, som vi skal være opmærksom på i forbindelse med, med forandringsprocesser fremadrettet. Fordi, som Sabine sagde indledningsvis, så øh, bliver det ikke den sidste forandringsproces, I formentlig kommer til at opleve i jeres arbejdsliv. Så det, vi meget gerne vil være, det vi vil, vil være en arbejdsplads, hvor vi er god øh, til at skabe øh, forandringer, gode forandringer, hvor vi øh, også har fokus på arbejdsmiljøet og trivsel undervejs. Det er en kompetence. Det, I ser på billedet her, det er et andet eksempel for en arbejdsplads, hvor de netop ud fra den ambition sagde, at vi, laver sådan en hel, vi har en hel tavle her, og det, I kan se, det er forskellige elementer, der er sat på med magneter. Det vil sige, at de kunne stå og jonglere øh, med selve øh, processen her i forbindelse med, hvordan den udviklede sig, hvad der skulle justeres undervej, undervejs osv. Så, videre, så, videre. så så det er øh, ment som en, et, en perspektivering og et, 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 et andet eksempel på, hvordan I kan gøre brug af tidslinjen i forbindelse med øh, det her med at designe øh, og, og, og styrke jeres kompetencer omkring... Øh, og skabe gode forandringsprocesser, med, hvor I både kigger på, på målet for processen, det her daglige arbejde og kerneopgaven, og samtidig har holder fokus på, på trivsel. De her øh, værktøjer, vi lige har introduceret jer for, dem vil I også kunne finde nogle øh, korte introduktionsvideoer introdu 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 til, øh, hvis I går ind på, på hjemmesiden. Der er i hvert fald to af værktøjerne, hvor der er nogle ret detaljerede øh, instruktionsvideoer, som I kan bruge selv, hvis I skal videregive øh, nogle af de her værktøjer til, til jeres kolleger og medarbejdere, eller øh, i forbindelse med, at de selv øh, skal kunne øh, etablere en, en, en proces. Godt. Sabine, så er vi nået til øh, det her punkt, øh, hvor I derude, kan stille spørgsmål øh, til os omkring øh, nogle af de her øh, værktøjer, vi har præsenteret for, og også øh, nogle af de her forskellige øh, elementer, vi har været igennem øh, i forbindelse med at belyse temaet. Så øh, det bliver ja. spændende, om og, der kommer nogle spørgsmål. Ja, selvfølgelig gør det det. Jeg, ja. jeg kan følge med her på min egen skærm og kan se, at der er godt med spørgsmål allerede, Dejligt. men jeg vil stadig sige til jer derude, hvis I sidder med et eller andet, som I tænker, jamen det vi vil der faktisk gerne lige have svar på, så gå ind under Q&A neden under skærmbilledet eller scan den her QR-kode med jeres telefon, så kommer spørgsmålet direkte ind til os, og vi kan ikke se hvem der har stillet det, og spørgsmålene bliver heller ikke delt med de andre deltagere. Ja, nu vil jeg lige se sti, øh, hvad jeg har på skærmen her. Der står for eksempel øh, hvor stor eller omfattende skal en forandring være for at man skal i gang med det, I har vist? Ja, yeah, og der, der kan man jo, der kan man jo sige, det, det ved, jeg ikke man kan sætte helt eksakte øh, grænser for. Men, men, men vi ved jo i hvert fald, at i forbindelse med større har både organisatoriske og faglige forandringer. Øh, der afstedkommer det kommer det af mange af alle de her øh, følelser og reaktioner, øh, som vi har nævnt. Plus at vi også ved Sabine, at en del af de her forandringsprocesser, der bliver sat i gang, som vi sætter i gang rundt omkring på arbejdspladserne, de er nok ikke nødvendigvis i mål. Så det her med at, og det kan der være mange gode grunde til, men det her med at tænke både, hvordan starte en god design, en god proces, er jo super vigtigt. Og så er det klart, afhængig af, hvor stor en forandring der er, Nu vil jo sige, at der er forandringer hver dag på arbejdspladsen. Så det er som regel nogle lidt større forandringer, snakker når vi snakker om de her ting. Men jeg tror, at det bedste svar, jeg kunne give, det er nok, at man skal vurdere det i øh, arbejdsmiljøgruppen. Mm. Så har man øh, både ledelsens og medarbejderens perspektiv, og så må man prøve at lave en vurdering af, hvor meget påvirker det her også os? Og hvis det påvirker en i betydelig grad, jamen så øh, gav det jo sig selv at lovgivningen, om man skulle lave øh, en eller anden form for håndtering af den her forandring, som øh, var rettet mod det psykiske arbejdsmiljø. Yeah. Så er der en, der skriver, at vores direktion mener ikke, at det er nødvendigt at forberede medarbejderne på forandringer. Hvad er rådet til dem? Jamen, rådet, rådet er vel, at, at, hvad skal man sige, at foretag, eller forskning taler, taler lidt i en anden retning. Altså at det her med, med medarbejderinvolvering er, er utrolig betydningsfuldt. Både i forhold til, at medarbejderne ikke. Øh, og har den her modstand, som kan have betydning for, hvorvidt forandringen ender med at lykkes, som man havde håbet på. Men noget andet er, at vi jo også ved, at medarbejdernes viden og kompetencer kan være med til at styrke forandringsprocessen. Så, så, så der er rigtig mange gode grunde til, ifølge forskningen, at, at, at man tænker forskellige former for medarbejderinvolvering, medarbejderinddragelse ind i processerne. Ja, og som jeg også sagde til at starte med, omkring forskningen så øh, viser forskningen jo også, at når man ikke øh, formår at få øh, forandringerne håndteret godt nok eller forebygget godt nok, jamen så kan man risikere øh, øget personale gennemstrømning, øget sygefravær, øh, lavere kvalitet i arbejdet. Og det er jo nogle super vigtige parametre at kigge på også. Fordi det er jo også øh, forhold, som påvirker hele organisationen, kan man sige. Hvis man lige pludselig mangler en del af sin medarbejderstab, så betyder det jo noget for alle. Mm. Øh, og hvis kvaliteten går ned, så betyder det også noget for alle. Og det betyder noget for, øh, for arbejdsglæden også, hvis man ikke ja, leverer det, man egentlig plejer at kunne levere. Ja. Så på den måde så kan man sige til direktionen, at øh, hvis du kigger på forskningen, så kan du se, hvor meget det rent faktisk betyder. Og vi har jo indsat nogle links, så det kan man jo eventuelt orientere sig ja. i. Og så selvfølgelig også henvise til lovgivning, fordi det er jo et krav at, at håndtere de forandringer, som har øh, ja, betydelig indflydelse på arbejdet. Ja. Og, og, og til BFA's værktøjer. Også det, ja. Øh, jeg tror, vi har tid til et enkelt spørgsmål mere, og det er, øh, hvad er konsekvensen for arbejdspladsen, hvis man ikke arbejder med forandringen, men blot implementerer uden at forberede medarbejderne? Det har vi måske faktisk lidt svaret på Ja, altså det, det kan man sige ikke, fordi konsekvenserne kan jo godt være, at netop at det, der jo faktisk ret ofte sker, at, at, at den der forandringsproces ikke lykkes, ja. øh, som man havde forventet og, og kalkuleret med, ja. øh, og også at den kan have nogle arbejdsmiljømæssige konsekvenser. Ja. Og nu ved jeg godt, at jeg sagde, at det var det sidste, men jeg synes faktisk, der er et spørgsmål mere, som øh, kunne være interessant øh, lige at drøfte, og det er, hvad vil I pege på som det allervigtigste? Ja. Men det vil jeg godt runde af med. Ja. Fordi øh, man kan sige sådan, at ifølge forskningen, øh, så er der tre ting, I skal være opmærksom på. Og hvis I ikke tager andet med hjem herfra i dag, så lad det være øh, kommunikation, involvering og støtte. Og så en god proces, hvor I får indtænkt de her øh, tre elementer. Øh, så står I i hvert fald øh, forholdsvis stærkt. Så, så det kunne være sådan et slags svar øh, på den del. Det var sådan en hel mantra. -aktig. Ja, var det, ikke det Jo, det var ja. det faktisk lidt. Det synes ja. jeg var rigtig ja. godt. Tak for det, og tak for jer derude øh, for alle de gode spørgsmål. Nu er vi nået til en anden vigtig del, og det er nemlig øh, vores afrunding. Og den vil du så holde på at stige? Det vil jeg nemlig. Fordi det er jo sådan, at det webinar, I sidder og, og, og er en del af lige nu, det er nummer to ud af tre webinarer. Vi har et webinar mere af den her karakter, som handler om gode arbejdsfællesskaber og samarbejde. Og hvis I ikke har, har meldt jer til det, så synes vi da, at I skal skynde jer at gøre det. Derudover er det også sådan, at vi har to live arrangementer, kan man sige, altså workshops, hvor I kan melde jer til, møde op, og sammen med Sabine og jeg gennemgå nogle af de her værktøjer, bokse lidt med dem, prøve at, at sætte dem i gang og lave en plan for, hvordan I kan gøre brug af dem på jeres arbejdspladser. Og, og, og I kan bruge blandt andet den her QR-kode til lige at, at komme ind og orientere jer nærmere, eller bruge hjemmesiden. Ikke del af en mulighed? Så det var noget omkring de ja. arrangementer. Ja. Tak for det. Så er der jo også tilbage at sige, som jeg nævnte i starten, at vi sender jer en ultrakort evaluering. Og øh, det ville være super fedt for os, hvis I gider at lige bruge et par minutter på at svare på den. Derudover så sender vi hele præsentationen til jer, og i den øh, fremtændelse af præsentation, der virker alle links selvfølgelig. Hvis I nu har oplevet, at I ikke virkede undervejs, og I har klikket i præsentationen, så er det helt almindeligt, at når vi er live, så virker vores links i præsentationen ikke, men de virker selvfølgelig, når I øh, kan tilgå det bagefter. Derudover så er der jo faktisk rigtig mange andre gode værktøjer på vores hjemmeside, som handler om lige præcis forandringer. Der er for eksempel et øh, hæfte, som hedder Robuste forandringer, og der er også et hæfte, som hedder øh, Sikker kurs i en øh, god forandringsproces. Øh, og Det er også hæfter, som I kan finde på vores hjemmeside. Hvis I klikker ind på siden og bruger søgefeltet i øverste højre hjørne, så vil I blive lidt frem til værktøjerne øh, inde på hjemmesiden. Og øh, vores hjemmeside er jo godt og indeholder mange flere værktøjer end dem, vi har nævnt for jer i dag. Det var øh, alt fra os i dag. Tilbage er der vist kun at sige øh, tusind tak, fordi I så med. Ja, og god vind med forandringsprocesserne derude. Tak skal I have.